spændende program i dag. Vi har lige en kort præsentation ved arrangementet først. Så. Ja, jeg hedder Ida, og vi har lige skrevet sådan kort her, hvad vores formål er med konferencen, og det er jo, ja, det kan godt blive lidt fluffy, men altså vi, grund til, at vi har holdt den her, eller arrangeret den her konference, og nu holder den, er for at samle studerende, som har en interesse for sprog og sprogvidenskab. Og så håber vi på, at når nu vi sidder her i dag og hører de her spændende oplæg, at vi kan inspirere til nye opgaver, eller man sådan får blod på tanden og tænker, ej, det der sprog, det vil jeg faktisk virkelig gerne, eller det er jo godt nok spændende, det de laver over på russisk, jeg ved, om ikke jeg skulle tage et fag derovre. Så vil vi også rigtig godt give mulighed for, at man kan øve sig i denne her sådan lidt ikke så formelle setting på at holde oplæg om en opgave eller et speciale, man har skrevet, så man får en øvelse i at gå til konference. Men også bare en øvelse i at formidle, fordi i hvert fald der, hvor jeg kommer fra som er dansk, der har man ikke så stor mulighed for at holde oplæg i sine større forsamlinger. Så det er nogle af formålene, og så håber vi jo, at vi møder nogle nye mennesker, som interesserer sig for lidt af det samme, som vi selv gør, så vi får skabt et netværk eller nogle nye venner og nogle gode idéer til, hvordan det kan fortsætte. Så lige lidt praktisk. Vi har fire sessioner, og der er to oplæg i hver session. Så efter cirka en times tid, så er der pause. Og der er kaffe udenfor, som man er velkommen til at tage, og senere på eftermiddagen kommer der også noget kage. Af hensyn til oplægsholderne, så må I meget gerne lige sørge for at sætte jeres mobil på lydløs, og forsøge at undgå at komme og gå under oplægene. Hvis det er, I er nødsaget til at komme og gå under oplægene, så er der døre om bagerst i lokalet, som I kan bruge, så I forstyrrer mindst muligt. Hvis I har nogen som helst spørgsmål, så tag fat i en også i de grønne t-shirts i pauserne. Nu er der nogle grønne t-shirts, der kan rejse sig op, så vi kan se, hvor I er henne. Så find en også, hvis I har nogen spørgsmål eller noget i pausen. Ja, så er vi nået til programmet. Og vi starter ud med Søren og Maria fra Aarhus Universitet, som skal have et oplæg om samtalekognitiv. Eller så kommer der et oplæg til af Jesse, som handler om tværsproglig eller aspekt, undskyld. Så har vi en pause, hvor vi kan drikke kaffe. Og så kommer der noget mere aspekt i skønhed og oversættelse af Caroline. Og grammatiske metaforer i tysk tempus af Ursula. Så er der pause igen, det er der, hvor kagen kommer. Og frugt. Og mere kaffe. Og så er Esther og Gavin på med back-channeling cat movements. Og Eva med FC. Og så er der pause igen. Og de sidste to oplæg. Tune Gregersen. Det er let nok bare at gå og snakke. Og associationers rolle i verbal humor. Så ja, vi glæder os. Ja. Og når vi er færdige her kl. 17, så er vi så heldige, at kaffebaren her på instituttet har på indsats har åbent til kl. 8 i aften, så vi regner med at starte med at sætte os derover og drikke en kop kaffe eller sodavand, eller hvad man har lyst til, og snakke for dem, der har lyst til at komme med. Så lige inden vi starter, så skal der også lige et par stykker, vi skal huske at sige tak til. Så vil jeg gerne sige tak til Fugimiljøpuljen, som har hjulpet med at støtte projektet, og Institut for Nordiske Studier og Sprogvidenskab, som har sørget for, at vi kan få kaffe og kage, så vi ikke går koldt i løbet af eftermiddagen. Og så er det arrangeret i samarbejde med Lingvistkredsen, som er en forening her på i København, som udgiver et tidsskrift, der hedder Aktuelle Lingvistika Harbienter, og holder en masse arrangementer af sprogvidenskabelige karakter. Og det vil vi fortælle lidt mere om senere på dagen, hvordan man kan få mere ved om det, og eventuelt melde sig ind, hvis man skulle have lyst til det. Så skal vi bruge Albert og Anne. Jeg har fået æren af at præsentere det første oplæg, som er med Søren Sanær Sørensen og Maria Jørgensen fra Lingvistik i Aarhus. Og de vil fortælle os om projektet samtalegrammatik,
og så mere specifikt om et delprojekt, der er om ytringsformel eller. Værsgo. Som repræsentanter for forskningsgruppen DanTIN ved Aarhus Universitet. DanTIN undersøger dansk samtalesprogs grammatik, og det er det, vi skal fortælle jer om i dag. Specifikt vil vi fortælle jer om et projekt, som er ligesom i gang med at blive undersøgt, nemlig Sørens projekt om ytringsfinalet, eller. Jeg vil lige starte med at vise jer, hvad vi skal. Jeg starter med at fortælle lidt om DanTIN-gruppen, og så om vores projekt samtidiggrammatik.dk, som nogen måske allerede kender. Og bagefter vil Søren fortælle jer om sit eller projekt. Yes. DanTIN, det står for Danish Talk and Interaction. Og det er en forskningsgruppe, der består af forskere og studerende ved Aarhus Universitet. Vi startede ud i 2009, hvor lektor Jakob Stensi ved Linguistik på Aarhus Universitet holdt et oplæg og fremlagde nogle teser om nogle ting, der foregår i talesproget, som er regelmæssige og som adskiller sig fra, hvordan vi ellers regner for grammatikken på at være, hvordan skriftsprogsgrammatikken er. Han inviterede ved det her oplæg nogle studerende til at være med i det her projekt for at beskrive dansk samtalesprogsgrammatik, og vi dannede derefter gruppen DanTIN, English Talking Interaction. Vi har udgivet nogle forskellige ting, blandt andet en nyhedsartikel. Vi har været til forskellige konferencer, blandt andet JUSC på CBS. Og så er vores store projekt nu hjemmesiden samtalegrammatik.dk, som vi driver et stort oplæg til. Gruppens hovedtese er, at samtalesprogets grammatik er anderledes end skriftsprogets. Og netop at samtalegrammatik eller at samtalesproget har sin egen grammatik. Det, der sker i talesproget, samtalesproget, er ikke bare sjusk, det er ikke bare fejl. Det er regelmæssigt, og det er så regelmæssigt, at man kan tale om, at der er en reel grammatik. Den metode, vi bruger til at undersøge samtalesprogets grammatik, er samtaleanalyse, conversation analysis, som grundlagt af Harvey Sachs, Emmanuel Shekloff og Gail Jefferson over i USA engang i 70'erne. Og det samtaleanalyse arbejder med er naturligt forekommende samtaler. Naturligt forekommende samtaler, som bliver optaget og derefter meget nøje transkriberet. Jeg kommer til at sende nogle eksempler på det senere hen. For at vi kan gå ind og analysere præcis, hvad det er, der sker, og hvordan folk bruger sprog i interaktion. Og netop det med interaktion er super essentielt, fordi det er ikke bare talesprog. Det er ikke bare, når en person står og taler, som jeg gør nu. Det er netop samtalesproget, hvordan vi interagerer med hinanden. Så for eksempel sådan en ting som, hvordan min samtalepartner vil reagere på, at jeg har brugt en bestemt struktur eller en bestemt enhed i mit sprog, er et virkelig vigtigt analyseredskab for os. Det hedder Next Turn Proof Procedure. Ja, det store projekt for os lige i øjeblikket er vores hjemmeside samtalegrammatik.dk, som vi launchede for næsten et år siden. Vores mål er i sidste ende at få en komplet beskrivelse af dansk samtalegrammatik. Jeg vil vise jer nogle screenshots fra det her er forsiden. Vi har en Facebook, gå ind og like. Det her er forsiden. Der er nogle forskellige indgange til, hvordan man kan gå ind og se de forskellige opslag, vi har derinde. Man kan gå ind via formerindgangen, hvor man kan for eksempel gå ind under ordklasser og så se vores beskrivelser af forskellige ordklasser i samtalesproget. Eller man kan gå ind under handlinger og for eksempel søge på, hvad kan man søge på? Der er en kategori, der hedder spørgsmål og svar. Spørgsmål og svar. Og så derigennem komme ind til de samme opslag, men via handlinger. Et lidt mere præcist eksempel på, hvordan det fungerer. I kan se ude i menuen, der er vi gået ind i former. Under former er vi gået ind i sætninger.
under sætninger, og vi er gået ind i helsætninger og ledsætninger, og der er et opslag om ordstilling i fordi-ytringer, som er markant anderledes, end den er i skriftlig dansk grammatik. Så det er sådan, den fungerer. Samtalegrammatik.dk er også blevet udgivet til platformen for nogle artikler, som vi kalder skrifter om samtalesprog, samtalegrammatik, undskyld, forkortet SOS. Og det er beskrivelser som vores opslag, men mere detaljeret, med større og flere referencer. Ja, også mere detaljeret. Vi har netop udgivet årgang 1, som består af fem forskellige udgivelser. Så man kan gå ind og downloade frit i øvrigt inde på samtalegrammatik.dk. Her siden på årgang 1 nummer 4, som er Brøndkjær Asmussen om opgradering. Yes. Og nu til det meget mere konkrete, så vil jeg beskrive et fænomen, vi har i samtalegrammatikken, som ikke er blevet beskrevet før, men som er under beskrivelse. Ja, og det er det, jeg kalder det kulturfinale, og nogle gange har jeg kaldt det ytringsfinale, eller at det er ubeskrevet, fordi at hvis man for eksempel slår op i grammatik og ordbøger, så bliver det bare kaldt en konjunktion, og der bliver måske beskrevet, at det betyder, at der både står et led foran og et bagved, men det jeg har indsamlet i mit talsprogskorpus, eller vores talsprogskorpus, det er eksempler på ture, hvor det sidste ord, det er ordet eller. Og det er i gang med at skrive bachelorprojekt om. Og den første pointe, jeg gerne vil lave om de her ture, det er, at selvom at det ikke er en fejl, at turen slutter, eller altså jeg vil se på, at samtaleparterne udtrykker forståelse for, at det er ved ordet eller, og dets afslutning, at turen forstås som afsluttet. Og det kan vi lige netop se i talsprog, fordi at talsprog, der har vi den her tidsdimension, hvor man kan time. Man kan se på, hvornår den ene taler slutter, og hvornår den næste begynder. Og der er et eksempel her, hvor det er Tine og Mette, og eller det er ikke deres rigtige navn, men Mette, Tine har været ved at fortælle om en bekendt, som har en stofskiftelig sygdom, og så spørger Mette, hvad vil det sige at have en stofskiftelig sygdom, og så går Tine i gang med at forklare her på første linje. Og derefter så siger Mette så, er det ledende eller? Og lyden starter lige lidt før uddraget her. Men ja, og det vi så kunne høre her, det er det, som er transkriberet med et lighedstegn, det at der er ikke overlap. Det er ikke sådan, at hun taler oven i det her eller hende, der snakker bagefter. Men der er heller ikke nogen egentlig hørbar pause. Vi kan altså sige, at Tina giver udtryk for forståelse for, at den her tur, den slutter altså på ordet eller. Der kommer ikke et led mere, som hun bliver nødt til at forholde os til, hvad vi ellers kunne tro ud fra den traditionelle beskrivelse af, at der skal være to sidestillede led, altså et før, et efter. For her er ikke noget efter, og hun venter ikke på noget efter. Det kan vi altså... Det er altså betydnings... Altså, det er det, der er pointen i, at det kan være... Det er ikke en konjunktion på samme måde, at det sidestiller noget. Det er nærmest bare en partikel i slutningen af en sætning. Og det er også interessant i den, at vi også kan bemærke, at der er heller ikke nogen pause inden ordet eller. Det er ikke fordi, hun skal til at sige noget andet. Hun er i... Man kunne godt forestille sig, at der var sådan en pause før eller, som så gjorde noget. Men det, der er sket her, det er, at eller er en del af turen. Det er prosodisk integreret, at der er ikke noget, der er afbrækt der. Og det man også kan sige om eller tur, det er om det jeg her kalder eller basen, altså den del af en eller tur, som ikke ordet eller, altså resten. Og der har jeg taget fire eksempler med, for man kan
syntaktisk inddelt det i cirka to grove typer. Der er dem, der har interrogativ syntaks, altså dem, som har verballed på første plads, og så er der dem, som har deklarativ syntaks indledt med så. Og det er faktisk meget interessant, at dem, som har den her syntaks, deklarativ, altså med verballed på anden plads, de er indledt med så. Der er så lige de eksempler, der er her, de to første. Der er der copula-drop, og det er også beskrevet inde på samtalegrammatik.dk, så der, man kan ikke se verballed. Og så er der to eksempler, der er et med er og et med har det været. Altså de to sidste er eksempler på interrogativ syntaks. Og det vi altså kan sige om det her, det er også, at det er et spørgsmål, jævnført i interrogativ syntaks. Og det kommer jeg også tilbage til senere. Og det kan vi godt sige, at det er spørgsmål, fordi der kommer et svar. Og de svar kan nogenlunde tildeles i to store kategorier, der er dem, som har et svarord, altså et ja eller et nej, af dem, som ikke har. Der er ikke nogen, der er, eller det er en undtagelse, hvis der kun kommer et svarord, og det kommer jeg også tilbage til senere. Det som, for, når en person producerer en eller-tur, så er min påstand, at der forventes et svar, altså en be- eller afkræftelse, og en uddybning. Og jeg vil gerne sige noget om den type svar, der kommer i forbindelse med, om det er præfereret eller ikke præfereret. Og det handler om, at den handling, at når man for eksempel er præfereret handling, det handler om, at hvis jeg for eksempel inviterer nogen, så er den præfereret handling at acceptere invitationen. Mens den dispræfererede handling er at sige nej. Og så er der det, der hedder præfereret handling format. Og en præfereret handling er helst formateret præfereret, mens en dispræfereret format, det er nemmere at forklare det dispræfereret format, fordi det er, at der for eksempel er pauser, eller der er tøven i det, eller man sådan udskyder svaret, eller sådan siger, jeg vil gerne, men jeg kan ikke. Og det, som vi ser i eller-ture, det er, det første er et eksempel på, at der kommer en bekræftelse. Altså det, som vi måske kunne forvente, var den præferede handling, men den er formateret. Den er også formateret præfereret, det første her. Er du færdig på skolen? Ja, jeg er lige kommet hjem. Ja, jeg er lige kommet hjem. Der er en mikropause, men den er alt for lille til at betyde noget. Og i det her eksempel, som er det samme, som vi havde lige før, jeg vil ikke lige spille det igen. Det er interessant, fordi det er en afkræftelse. Altså hun siger nej, og det er ikke særligt. Altså det er leveret præpareret, selvom det er... Vi kunne forvente, at det var en dispræfereret handling ved at være bekræftet. Altså det er nej, det er livet nej. At det er på grænsen til det uhøflige, men det bliver bare ikke opfattet så. Og det er der, det begynder at være interessant, fordi hvis vi så... Er det så det, der gør... Min pointe er, at jeg gerne vil have, at det ikke er det... At der ikke er den der præference for at bekræftelse her. Altså at min pointe er, at eller åbner op for noget andet. At det åbner op for, at man kan tage fejl. Og det kan vi gøre ved at forklare det dispræfererede format i de her eksempler. Det er et eksempel på noget, det er et symptom på noget andet. Og det kan vi se i f.eks. det her eksempel, hvor Hans er ved at fortælle om nogle interviews, han har lavet, hvor der er nogen, der ikke... Der er noget, de ikke har snakket om før sammen. Og det... Og Jørgen introducerer begrebet tabu i linje 32 om den situation. Det vil sige, at han har det sådan nærmest været i tabu på. Det var så svært for ham. Ja. Den startede der midt i faktisk først. Men jeg håber, at I hørte det alligevel. Men det der er, at han bekræfter det sådan set ved at sige, men det kan godt, det vi har tro, men den er leveret dispræfereret med den her pause og med det her men og den genstart, der kommer midt i det. Og det er, at han ikke bruger et svarord. Og derfor så kan vi forklare, at her, der er det dispræfereret format, det er fordi, at han er ikke særlig glad for de præmisser, spørgsmålet bliver stillet på. At hvis vi ser på den allernederste tur, så siger han, at det var svært for dem. Jeg vil mene, at Hans er ikke glad for det her ord tabu. Han vil hellere kalde det svært, men han kan godt bekræfte den forståelse, som Jørgen giver udtryk for. Og det vil jeg generelt mene, er at når der er et eller andet med svaret, som er interessant, så er det fordi, at man ikke accepterer de præmisser, som spørgsmålet bliver stillet på.
Det andet, jeg sagde, det var, at en uddybning var en del af det her svar. Og det kan man se ved at se på, når det så ikke kommer, at det er noget, som samtaleparterne orienterer sig efter. Og det her... Det her er bare et eksempel på uddybning. Det er et eksempel med stofskiftetype, hvor hun siger nej og siger, det er, hun får det simpelthen dårligt. Jeg vil ikke afspille igen. I det her eksempel, der kan vi se, at der er en forventning om en uddybning, som modtageren af en ældretur garderer sig imod. Her har Kirsten lige fortalt en historie om sin far, og hun har startet med at sige, jo, han var dygtig. Og hun afslutter den altså ved at sige, jo, han var dygtig igen. Det bliver altså sådan, det er en indrammet historie. Det er en meget almindelig ting at gøre i historiefortællinger. Og det, som Lis så gør med historien, den er færdig, det er, at hun siger, altså, det vil sige, han stillede væk ud, så det ringede. Der er sådan en maskine, som er beskrevet i historien, som hun har behov for lige at udtrykke en eller anden forståelse af, der skal bekræftes. Vi prøver at høre det. Jo, han var dygtig, der var med. Ja, det vil sige, at han stillede væk ud, så det ringede, og så udløste ja, det en lem, ja, det er sket. Jo, han var dygtig. Det er jo synd, han blev syg. Og det, der så er interessant i det her eksempel, det er, at der ikke kommer den her uddybning fra Kirsten. Hun kommer med nogle løbende jær, og hun kommer også efterfølgende med et netop, som lidt af en opgradering af det her ja. Men hun uddyber ikke rigtigt. I stedet så gentager hun den her, jo, han var dygtig. Og for på den måde understreger hun, at historien er færdig. Der er altså ikke noget at uddybe på. Og derefter så tager hun også, drejer hun ind på et andet, så er det helt okay, at hun drejer ind på et andet emne. Og ja, hun gør altså noget for at vise, at jeg ved godt, du forventer en uddybning, men jeg kan ikke. Og så er der en ting mere, og det er de epistemiske forhold. Og det, som ældreture bruges til især, det er at samle op på noget, der er blevet sagt før, at udtryk en historie, en forståelse af det her eksempel, det eksempel med Hans og Jørgen igen, hvor Hans er ved at fortælle sin historie om, hvordan dengang han lavede de interviews, og hvordan de interviewede havde det med at snakke om det her emne. Og det, som Jørgen så gør, når han spørger, har det sådan nærmest været tabu for dem, det er, at han udtrykker en anden forståelse af den her historie, som han så gerne vil have bekræftet, før de fortæller. Og det er altså det, som Heritage of Watson 1979 kalder en formulation. Og det handler altså om, at jeg vil gerne have jeg har en forståelse. Kan du ikke lige godkende den, før du fortsætter? Og noget andet, det er om den viden, som så den, der udtrykkes i ældreturene, at det er et A-udsagn om en B-begivenhed. Altså, at den, som udtrykker ældreturen, den påstand, der er det, at det er i, som skal bekræftes, det er noget, som ligger inden for modtagerens vidensdomæne. Og i det her eksempel, der er Thomas ved at, Preben har åbnet op for, at Thomas skal sige noget om sin uddannelse og sit arbejde, og Thomas har så snakket noget om sit uddannelse. Og Preben, han laver så en, sådan, han udtrykker sig om, hvordan det så er med arbejde der, hvor han siger, så kan du vel få noget deltid derude, eller fordi han har arbejdet ved Subway, før han kom ud og stoppet med hans ud at rejse til Thailand. Så kan man få noget deltid i evnen. Ja, det kan jeg have sagt, at jeg kan nå forstå. Ja. Og jeg har taget det her eksempel med, fordi det er et af dem, der er indledt med så. Det er altså ikke interrogativt i sig selv, men det bliver et spørgsmål i kraft af, at det udtrykker sig om noget, som egentlig er modtagerens vidensområde, fordi det er jo ham selv, altså Thomas, der ved, hvordan han står med sit eget arbejde. Og det, som konklusionen så er, det er, at eller i talesprog, det er anderledes end skriftsprog, og det er en særlig måde at lave spørgsmål, og de her spørgsmål, det er nogen, der åbner op for, at man kan tage fejl, og det giver faktisk rigtig god mening, at der er de her epistemiske forhold, at man kan tage fejl, når man udtaler sig om noget, som er den anden, som er modtagerens ret til at vide, at det er helt fint, at hun ikke ved, hvad stofskiftesygdom er, når hun siger, at det er ledende. Nej, det er helt fint, at Mette bare siger nej,
og så kommer hun så med en uddybning om, hvad det så er, hvordan man så bedst forklarer. Og den uddybning er også meget interessant, fordi at det er den, der påvirker det videre forløb af samtalen. Og ja, jeg tror, jeg vil konkludere sådan helt generelt, at ellerture er noget af det, som bruges i hele den mekanik, der er i samtalegrammatikken om at ensrette parternes vide, om at forhandle vidensforhold, hvem ved hvad, ved vi det samme. Og at det er det, vi gør her med ellertur. Jeg har den her forståelse. Vil du ikke lige godkende den, og så fortsætte? Tid, vi kan gå med hensyn til talesprog, især den her type talesprog. Så jeg kan sådan set ikke sige noget om det. Jeg ved det ikke. Måske er det nyt, måske er det overhovedet ikke nyt. Vi ved det sådan set ikke, og der er ikke rigtig nogen måde at finde ud af på, hvordan og hvornår man er begyndt at bruge det her på den her måde. Det er også noget, der findes i andre sprog, på svensk og også på, jeg har også en beskrivelse af det på engelsk. Og jeg prøver ikke i min opgave at sige noget om det historiske aspekt i det, men det kunne være værd at undersøge. På en liste, som bare ikke er færdig. Hvor der er nogle eksempler, hvor der er, jeg tror det er fordi, så kom der to led før, og så kom der et eller. Men jeg har beholdt, jeg har ikke valgt det fra, fordi at det bare minder om en liste, hvor der mangler et enkelt led. Fordi jeg synes også, der er en pointe i, at de her, det ligner ikke lister på samme måde som andre. Og det gør også, at det er et selvstændigt fænomen fra andre brug af, fra det her konjunktionsgælder, som er det, vi kender. Hvorfor er det, du tænker, at det er et grammatisk fænomen og ikke et pragmatisk fænomen? Altså, eller fungerer som en konjunktion, som mangler et andet led, som så pragmatisk set fungerer som en opfordring til, at modtageren skal finde et andet led? Jeg ved ikke, om jeg forstår spørgsmålet. Altså, pointen er, om ellers funktion er pragmatisk eller semantisk i den her type. Altså, en semantisk funktion er at sige, der kommer ned til, og pragmatisk er det så, hvis man ikke fylder det ud med noget, betyder det er dig, der skal finde på det led. Jamen, det er jo så, at der i starten, hvor jeg siger, at samtaleparterne orienterer sig efter, at det er det sidste, at de forventer ikke noget nyt led. Og det kan godt være, at det er den vej, det er opstået, og at det stadig er noget, man sådan godt ved på en måde, men jeg synes der er en forskel der. At jeg synes, den markerer noget andet her på en måde. Den er mere bagudrettet. Ja. Men det er lidt, ja, jeg forstår. Jeg har tid til flere spørgsmål, så jeg tror du deroppe også, måske. Ja. De minder meget om hinanden, og jeg har ikke undersøgt eller hvad, og der er nogle eksempler, hvor jeg tvivler. Der er nogle eksempler, der ikke er med her, fordi jeg er lidt i tvivl om, hvad der egentlig bliver sagt. Men det der, jeg har mange eksempler på eller hvad, hvor der er en pause mellem turen og så eller hvad.
Og det ser jeg ikke med eller. Og det synes jeg faktisk er, jeg kan ikke forklare hvorfor, men jeg synes i hvert fald, at der er en grund til at skelne. Jeg synes, det var meget spændende. Jeg synes også, det er fint, at man kigger rent fra en situationsanalyse på det, men så synes jeg også, at man risikerer at miste noget, som man ikke også kigger på, derefter kigger på den andre, mere traditionelle grammatiske analyse. Eller man kigger på det på mere traditionelle grammatiske analyse i måde. For eksempel så, det der med Thomas og Pagen, der siger du, at det er eller, der gør det til et spørgsmål, men der mener jeg også, at der klart er en interrogativ information. Det er sådan set et eksempel på det. Og så mener jeg også, at man kan kigge på, at der var et eksempel, hvor det klart ikke var et spørgsmål, var det? Der var et spørgsmål i alle sammen. Jeg synes, det var et spørgsmål i alle sammen. Det er spørgsmål i alle sammen. Så kunne vi jo lige kigge på, er det egentlig eller, der gør til et spørgsmål? Jeg mener sådan set meget af det, du sagde om eller her, det kunne man egentlig. Det gælder også for almindelige interrogative konstruktioner, altså om de så lavede med interrogative ordstilling eller med interrogative situation. Så spørgsmålet er, hvor meget eller egentlig gør her, når vi er nødt til at kigge på, hvad kan man gøre uden eller, hvad kan man gøre med eller, for at man kan sige, at det her det tilhører eller. Men jeg synes, det var altså et rigtig fint spændende udvikling. Ja, og jeg har været ved at overveje, om jeg skulle for eksempel begynde at finde for eksempel på de her formulations, jeg nævnte, og så sammenligne dem, der er med eller, og dem, der er uden eller. Er der en forskel på de to, og der er også, man kan også bare sammenligne med andre typer af spørgsmål. Helt klart. Og der var også en anden ting, og altså, jeg har ikke kigget så meget på information. Det har bare lige været, og det er selvfølgelig også en del af det at stille spørgsmål. Min pointe her var bare, at det med vidensforhold, det er også en del af at stille spørgsmål. Og det er også med til at gøre, at andre personer svarer. Og der kan man selvfølgelig både have information og så. I tråd med det overordnede tema, at beskrive nogle ting, som er særlige for talsproget. Og selvfølgelig kan man, altså jeg bruger det også selv meget i sms'er og på Facebook, og hvor jeg nu kan komme til det efterhånden. Men jeg har ikke systematisk prøvet at se, hvordan og om det findes i en eller anden grad i skriftsproget. Altså det handler om, når vi sidestiller talsproget med skriftsproget, så handler det om, hvad der står i grammatikkerne om, hvordan ting bliver brugt. Og så sådan noget med computermedieret kommunikation og hvad hedder det, sådan noget sms-sprog. Det bærer sådan lidt præg af både skriftsprog og talesprog allerede. Så det kunne sagtens være sådan en af de mere talesproglige elementer af både computermedieret kommunikation og sms-sprog, der sniger sig ind der. Det vi har er uformelle hjemlige samtaler primært. Jeg har ikke noget egentlig interviewdata eller noget som helst fra TV eller lignende. Så jeg ved faktisk ikke, om der er nogen stilistisk forskel der. Thank you.
tænker om mit aspekt af en tværsproget kategori.